Hello! Hey venner, og rigtig mange gange velkommen til endnu en vlog. I dag der er det torsdag den 11. tror jeg, eller 12. Torsdag den 11. juli, og lige nu der ligger jeg i min seng og prøver at tage mig sammen til at gøre ting. Jeg skal faktisk have sådan lige de første par timer af dagen, skal jeg lige have ordnet en masse praktisk. Jeg skal have gjort rent, det er min tur. Så skal jeg have redigeret nogle billeder. Jeg har lige redigeret vloggen fra i går, som I så har set nu. Og så har jeg så fundet ud af i vloggen, at der er sådan en lille fedt plet på mit objektiv. Så sådan halvdelen af den ene side er sådan lidt i det meste af videoen, men altså det er ikke noget, man tænker vildt meget over. Jeg tror måske bare, det er mig. Så har jeg en aftale med min veninde Rue. Jeg tror, det er ved togtiden. Jeg ved det ikke helt endnu. Men det kunne i hvert fald være nice, fordi så kan jeg lige nå at få ordnet alt det der shit kit. Mamma mia, Der er faktisk ikke så varmt i dag, som der var i går. Heldigvis, fordi i går var jeg ved at smelte hele dagen. Hvad er det for en frisyr, jeg har fået mig her? Hold da op. Okay, noget jeg virkelig også skal, det er at få styr på det her værelse. Det sejler. Der kan man se mig. Den der kaske ned i kælderen, og det der, det er mit Roskilde. Ja, og så ligger der noget tøj, og det må vi lige få styr på. Det er simpelthen lige nogle timer senere, fordi der skete det, at jeg faldt i søvn. Jeg fik gjort rent i hytten, og så lagde jeg mig lige ind, fordi jeg skulle lige slappe af, så faldt jeg i søvn. Så nu er jeg på vej til at mødes med min veninde Rue. Vi skal sidde i parken, den her park. Så jeg har tæpper med i den her taske. Men først skal vi lige i Netto, fordi jeg tror lige, vi skal købe noget at drikke. Nå, nu har vi været i Netto. Hej. Jeg bliver for evigt dårlig til det der. Jeg hilser kun lige. Ja. Hun gider helst ikke være med i min vlog, så det er også færre, men hun er den eneste. Vi har været i Netto, og nu skal vi sidde i Sears haven. Hedder det egentlig det? Sears parken. Ikke, den har et navn, men nej. Så har vi købt is og frugt og sodavand. Vil du sige hej? Det var det. Hvorfor er der så dark? Jeg ligner en hestesko. Hedder det det? Vi har lige siddet og spist is, og vi sad faktisk herude. Men det begyndte åbenbart at regne, og det er jeg pisse træt af, fordi det var ikke det vejr, vi bestilte på nettet. Nej. Altså, det kan ikke regne. Der stod sol hele ugen, og så i dag så 500 bobler op. Ja. Og så nu har vi sat os ind i sådan et lægsted på en café, der hedder Malt. Goals Life Style. Og så har jeg lige fundet ud af, at Sudi kommer i aften og drikker kaffe. Så ser vi vlog. Juhu! Så er jeg hjemme igen! Og Dodo er kommet hjem, hun har lige ligget og set Paradise i 3 timer, 4 timer. Jeg ved det ikke. Så har vi lige tømt skralderen for den stank af makrel. Det var så ulækkert. Det var så klamt. Virkelig ulækkert. Så lad lige være med at lade den stå til alle dem herude. Ej, hvor det dukker. Kukuk. Mig og Mary er lige gået i Tinder mood nu. Yeah. Vi swiper derudad, og Marie siger ja til alle. Det synes du er sjovt. Der er simpelthen nogen i vores nabolag. Og det var nabolag, der holder fest. Stå op fest, og det larmer, og vi tror, de får klager. Fordi det kender vi også nogen, der har fået. Ikke os. Nej, ikke os selv. Der er 8 milliarder mennesker derovre. Det var det med at vælge den. Du nu? Ja. Det gør hun. Bliver det pænt? Ej. Nå, nu bliver jeg simpelthen nødt til at rydde op på det her værelse, fordi det ligner lort, og jeg tager til København i morgen. Jeg gider fandme ikke. Så har jeg fået besøg. Nå, kærester det. Det er nye Nick & Jay. Nye Nick & Jay. Vi er de nye Nick & Jay. Vandrer du nu vores blomster? Nej, men den er død. Den er død. Den er hjemme i seng. Nå, nu er Sudi kommet, og vi skal have en lille kaffe. Ikke? Og der er stadig fest i gården, så det er jo super fedt. Hello. Jeg ville lidt ønske, jeg var med. Jeg vil være med. Okay, jeg har lige en forespørgsel. Hedder det det? Ja. Det er fordi, hende her, hun har en kæbe, der er gået af led, hedder det det? Ja, eller hens sat sig fast. Jeg ved ikke, hvad den har gjort. Hendes kæbe har sat sig fast, og det har den været i 3 uger nu. Og nu hun har prøvet at være til kiropraktor 3 gange, og det har ikke hjulpet. Så hvis nogen af jer derude har prøvet noget lignende, eller ved, hvad man kan gøre, så må I vildt gerne skrive det ned under, fordi det er faktisk tragisk aften. Det er ikke særlig fedt. Nogle gange bliver hun nødt til kun at spise yoghurt.
altså så tragisk er det, for hun kan ikke åbne kæft. Det er ikke så godt. Så please help a girl i nød. Nu får du lige en lille skumfidus. Jeg synes, det er så underligt, det hedder en fidus. Det er ikke nuttet. Det er ikke nuttet. En skum, og så med en fidus indeni. Der er en lille fidus i. Det ringer rigtig ud, hvad det er. Er den god? Ja. Maria er lige syg i hovedet og prøver at kravle op af de her mini-mugesten. Hvordan helvede vil du? Ej, ja, du kan sgu. Og så heller ikke mere. Det er klatretøsen. Du kan ikke. Du brækker negle og fingre og ryg og numse. Jo, jo. Ej, puha. Pæn hud, sagde du det? Min næse fylder hele skærmen. Jamen, det er ikke særlig nemt. Men det er din pæn. Det skal være langt væk. Fylder det? Ej, se. Jo, jo. Dufter den godt? Altså, filmer den, eller hvad? Filmer den så langt? Smarter. Nej, vlogge. Ej. Okay, klokken er 10:45, og vi sidder stadig herude og leger hyttetur. Hyttetur, spejderne. Bålhygge med et lys i midten. Ej, vi kunne have skumfiduserne over dem. Nej, det kunne man godt. Ej. Det kunne man godt. Ej, så smager de af sterin lidt. Åh, brødresteren. Nej, så smager de af gammel bread hat. Ej. Jo. Nå, men fik jeg nogensinde ryddet op? Ej, har du ikke ryddet op? Nej. Det fik jeg ikke gjort. Så det må jeg gøre, inden jeg går i seng, eller i morgen, inden jeg tager afsted. For jeg tager til København i morgen, og jeg regner også med at vlogge i morgen. Så vil jeg bare gerne lige sige tusind tak, fordi at I alle sammen så med derude. Det synes jeg var super dejligt, så det synes jeg. Og så husk at give videoen et. Hvad skal de give den? 10 likes. 10 likes? Ja. Det kan man ikke regge af det. Jo, så skal man bare oprette 4 kontor. Det må I gøre så. For jeres mor og far, moster, onkel og hund til at stemme. Stemme på Natasha til kun 2019. Nå, som ikke engang er eksisteret endnu. Som årets influencer. Jeg ved ikke, hvad vi ender ud i den her snak. Så jeg vil bare huske at sige, at I skal give det et like, og så hygger I med mig næste video. I morgen måske. Hej.